Du lytter til Radionauterne, en podcast for nysgerrige børn. Mit navn er Lisa. Og mit navn er Karen. Prøv at forestille dig, at du ligger i græsset en varm sommerdag. Hvor dejligt. Jeg kan næsten mærke solens varme og se det helt lysegrønne sommergræs. Og du vil nok også kunne se noget andet, hvis du kigger op. Noget, der måske ligner candyfloss, blomkål eller endda en kanin. Hej, jeg hedder Karl. Jeg er 7 år gammel. Jeg vil spørge om, hvad skyer er lavet af. Hej, radionauterne. Jeg hedder Omarte. Jeg er 7 år. Jeg vil gerne spørge om, hvad skyer er lavet af, og hvor kommer de fra? Jeg hedder Mads. Jeg er 6 år gammel. Mit spørgsmål er, hvad er skyer lavet af? Hej, radionauterne. Jeg hedder Ellen. Jeg er 8 år gammel. Jeg vil gerne vide, hvad en sky smager af. Mega spændende. Jeg elsker skyer. Bare de ikke skygger for meget fra solen. De er nemlig så flotte at se på. Både dem, der ligner forskellige dyr, men altså også dem, der ligner candyfloss eller fjer. Men udover det er virkelig hyggeligt at se på skyer, så er det faktisk også en rigtig god idé at holde øje med skyerne i himlen, hvis man vil vide, hvilket vejr det bliver. Ved at kigge på de skyer, der kommer, kan man forudse, hvad det er for en type vejr, der kommer. Hvis man er ude, hvor der er højt til himlen, og kan se de her store byskyer med armbold på toppen, så er man ikke i tvivl. Og så gælder det så om at prøve at søge ly, ikke også? Det her er John Cappelen, og han er rigtig dygtig til at se på skyer. Han arbejder nemlig med vejret og klimaet ved DMI. Det er dem, der laver vejrudsigterne. Så han ved alt om de forskellige skyer, og han kan også afsløre, hvordan du både kan komme til at røre ved, og endda smage på en sky. What? Det lyder mega sejt. Men først skal vi altså lige lære, hvad en sky er, og altså også, hvad den er lavet af. Jeg tror, skyer er lavet ud af damp, og damp er lavet af vand. Jeg tror, at skyer er lavet af fordampet vand. Skyer tror jeg er lavet af små vanddråber, og så kommer en lille vanddråbe op på himlen af gangen og danner sig til en sky. Og så når det regner, så bliver skyen væk, og sådan fortsætter det hele tiden. Omari, Mads og Ellen har fat i noget af det rigtige her. For skyer er nemlig lavet af vand. Skyer er lavet af små, svævende vanddråber. Det vil sige, det er vand, ligesom det, der kommer ud af vandhanen, men i bitte små dråber, som svæver op i atmosfæren. Men det er altså ikke sådan, at bare man åbner for vandhanen, så ligger der en sky nede i vasken. Det er nemlig bitte små vanddråber oppe i luften. Men er det så det, man kalder vanddamp? Der er rigtig mange mennesker, der tror, at skyer er lavet af vanddamp. Og det troede jeg faktisk også. Men det er de ikke. Jamen, skyer opstår, når vanddamp, som man ikke kan se, som er indeholdt i luften, det bliver bragt op, for eksempel hvor der er lave temperaturer, således at luften ikke kan indeholde vanddamp mere, og så bliver vanddampen til vand, eller små svævende vanddråber. Og så har man, fået en sky. Overalt omkring os, også lige der, hvor du er nu, er der vanddamp. Det er nemlig en del af luften. Men selvom vanddamp ikke direkte er det, skyer er lavet af, så er det altså stadig vigtigt for, hvordan skyer laves. Lyt lige med en gang. Velkommen, mine damer og herrer. Velkommen til verdens vildeste vandrutsjebane, Sky-Expressen. Vi tager jer helt op til skyerne og ned igen. Vanessa er en glad lille vanddråbe, som elsker vandrutsjebaner. Men lige nu ligger hun bare ude i Vesterhavet og svømmer rundt. Men fordi solen skinner så dejligt på den her dag, så bliver Vanessa så varm, at hun bliver helt let og svæver op i luften. Vanessa er nu blevet til vanddamp, så nu ligner hun bare luft, og du kan ikke se hende. Og så kan turen begynde. Alle klar til afgang? Så kører vi. 3, 2, 1, kør! Først kører rutsjebanen højt op i luften. Så højt op, at luften bliver koldere og koldere. Og så mærker Vanessa pludselig de andre rutsjebanevenner.
Vanessa er igen blevet til en lille bitte vanddråbe. Og nu sidder hun der, klistret tæt sammen med de andre små vanddråber. Og der bliver helt hvidt omkring dem. Nu er Vanessa og de andre små vanddråber nemlig blevet til en sky. Og nu kan du se dem hænge deroppe i himlen. Oppe i skyen kommer der efterhånden flere og flere vanddråber, og rutsjebanen trækker langsommere og langsommere opad. Vanessa føler sig tung. Og så... Vanessa suser ned mod jorden igen. Nu som en regndråbe. En regndråbe, som måske lander lige på din næse. Men på et eller andet tidspunkt, efter at have været på jorden, eller i havet, eller i en sø i noget tid, så hopper Vanessa og de andre vanddråber altså på en ny rutsjebanetur. Og sådan kører det i ring. Tak fordi I tog med Sky-Expressen. Vi håber ikke, I blev alt for våde. Det er ret vildt, at der faktisk er vanddamp overalt omkring os hele tiden. Vi kan bare ikke se det. Vi kan først se vandet, når det er blevet til skyer, eller når det bliver for tungt til at være i skyen og falder ned som regn, eller måske sne. Indtil det bliver til vanddamp, og man igen ikke kan se det. Og den her cyklus kunne man jo kalde for Sky-Expressen, men eksperterne kalder det altså for vandets kredsløb. Vandet på jorden eksisterer jo i forskellige former, enten som flydende vand, eller som vanddamp, eller som is, som fast flydende eller damp. Og vandet går i en evig cyklus mellem at være i de forskellige faser på jorden. Og hele den der cyklus, kan man sige, det bliver kaldt vandets kredsløb. Og der er skyerne jo sådan set bare en del af vandets kredsløb. Okay, så vi ved nu, at skyer opstår, når vanddamp bliver til små vanddråber. Og når det sker, så går vanddampen fra at være usynlig til at blive til synlige hvide skyer. Men lad os lige blive lidt klogere på, hvor den her proces sker henne. I kan prøve at gætte med derhjemme. Første spørgsmål. Sker den overalt i verden? Ja, det gør den. Selvom skyer vil være ret forskellige, fordi der er meget forskellige vejr afhængig af, hvor du er henne i verden. Både vind og temperatur, altså om det er varmt eller koldt, har nemlig også betydning for, hvor mange skyer, der kommer på himlen. Men der er jo altid koldt, når man kommer højt op i luften. Så derfor er der altså også skyer både om sommeren og om vinteren, og når det er efterår og forår. Nemlig. Men nu er vi nået til spørgsmål nummer 2. Er der også skyer i rummet? Nej, det er der ikke. Skyer dannes kun i den nederste del af jordens atmosfære, i det, der hedder troposfæren. Det er altså det luftlag, som er her hos os på jorden, og op til cirka 10 km op i luften. Helt op til der, hvor man flyver med fly. Der flyver man nemlig op i toppen af troposfæren. Og derfor flyver man også oppe over skyerne. Gud ja, det er rigtigt. Når man er deroppe, så er der kun skyer nedenunder en, og man kan ikke se nogen skyer ovenover sig. Deroppe, der skinner solen altid. Præcis. Skyer dannes af vejret, kulde, varme og vigtigst af alt, solen, som får vanddampen til at stige til værs. Men kun i vores luftlag, tættest på jorden, hvor der er en masse usynlig vanddamp i luften. Og så er der faktisk også en til ingrediens i skyer. En hemmelig ingrediens, kunne man sige. De små vanddråber er nemlig sådan lidt dovne i det, så de vil gerne have noget at sidde på, når de skal lave sig en sky. Så derfor finder de et lille bitte støvkorn, noget aske, noget salt, eller endda en lille svævende bakterie, som de sætter sig på. Og derfra kan de finde andre små vanddråber, og de kan klistre sig sammen, og sådan vokser skyen. Smart. Men Karen, nu siger du vanddråber. Men hvis nu det er vinter, eller det er meget, meget højt oppe i troposfæren, så kan skyerne vel også være lavet af noget andet? Det er rigtigt. De høje skyer langt op, fordi det er meget koldt deroppe, de består af iskrystaller, og nede i mellemniveauet består de af vand og iskrystaller, og når de er lave, består de af vanddråber kun. Jo længere væk fra jorden skyerne er, des koldere er luften,
og derfor er de højst flyvende skyer lavet af iskrystaller. Er det så fra de skyer, at sne og hagl kommer fra? Det kan det være, men der kan altså også komme sne ud af de skyer, der er lavet af vanddråber. Og der kan endda også komme regn ud af dem, der er lavet af iskrystaller. Det afhænger helt af, om det er varmt eller koldt i luften under skyen. Når det er varmt, falder det som regn, og når det er koldt, så falder det som sne. En sky er hvid, og den ligner candyfloss. Jeg synes nogle gange, der er en, som har lignet en lille hund. Jeg har også set en, som ligner en lille drage. Skyer kan være alle mulige former og figurer, og skyer de kan enten være grå eller hvide. Faktisk så er alle skyer hvide, fordi de består af solens lys, som består af alle farver. Det er hvidt. Men vi ser dem jo forskelligt, fordi at lyset har været igennem forskellige ting, før de når vores øjne. Så vi ser også skyer forskelligt. Nogle af dem ser vi hvide, nogle af dem ser vi mørke, hvis det er en meget tæt sky. Nogle gange ser vi det rødt, hvis de ligger i atmosfæren eller i horisonten. Og det er så fordi lyset så har rejst lang tid igennem horisonten, og derved er der kun de røde og orange farver tilbage af lyset. Derfor ser vi, når solen går ned og solen står op, skyerne som røde. Men i virkeligheden er de alle sammen hvide, ligesom solens lys. Som John siger, så er farven på skyen altså altid hvid. Men hvis det for eksempel er en mega tyk sky, så kan solens hvide lys ikke nå hele vejen igennem, og voilà, så ser skyen grå ud. Så hvis en sky er grå, så ved man altså, at det er en tyk sky. Og apropos tykke og tynde skyer, så findes skyer altså i alverdens forskellige former og størrelser. Der findes mange forskellige. Man opererer med 10 hovedslægter. Og det har noget at gøre med, om de ligger lavt, om de ligger mellemhøjt eller de ligger højt. Og så har det noget at gøre med også, om de er lodret opbygget, altså om de starter nedefra og går op. Udover det, så har man skyarter, så har man skytyper, så har man forskellige karakteristika. For eksempel de høje skyer, som man kalder cirrusskyer. Og det betyder sådan set på latin fjer. De ligner sådan en fjer, nogle af dem helt op. De består af iskrystaller, der ligger meget langt op. Men de kan have forskellige udseender, de her fjer. Og så kalder man dem for eksempel fibratus, hvis de har et specielt udseende, hvis de ligner en børste eller en krog. Og så kalder man den undsinus. Eller sådan, altså der er et navn for alt. Hold da op, der findes godt nok mange forskellige slags skyer. Og så har de alle sammen navne, endda på latin. Altså, jeg kender lammeskyer. Dem, der ligner en masse små pletter på himlen. Og så kender jeg cumuluskyerne. Det er dem, der ligner blomkål eller vat. Og som er super smukke, selvom man skal passe rigtig godt på de store og mørke af dem. Specielt hvis man er ude at cykle. Ja, den sky, du taler om der, er en sky, som alle burde kende. Den hedder cumulonimbus, og det er den største skytype, vi har i Danmark. De kan blive helt op til 12-13 km høje, og så kan der altså være ufattelig meget regn inde i sådan en cumulonimbus. Men der kan også være andre ting. Og så gælder det altså om at søge indenfor. De her skyer er nemlig fyldt med alt det vildeste vejr, lyn og regn og nogle sindssygt kraftige vindstød. Og det er så vildt, at selv fly gør bedst i at undgå dem. Men så er det jo heldigt, at flyene bare kan flyve uden om de store skyer. Men Karen, nu ved vi jo, hvordan skyerne bliver lavet. Men hvorfor forsvinder de så igen? Er det, som Ellen foreslog, at der kommer regn ud af skyen, og så er den væk igen? Nej, det kan man faktisk ikke sige, for der kan hele tiden komme ny vanddamp og altså nye dråber til. Og skyen kan faktisk også blive til vanddamp igen, helt uden regn. Skyer begynder jo at opstå, når der er noget, der bliver nogle opvinde, noget, der bliver bragt op i atmosfæren. Og så længe de er under opbygning, så vil skyen bestå. Men det er ikke den samme sky, du ser på himlen. Det er hele tiden sådan en ny sky.
Det kan godt være, at den står det samme sted, men det bliver hele tiden opbygget af noget nyt, der kommer til. Og når den er under opbygning, så er tommelfingerreglen, at skykanten, den står skabt. På et tidspunkt, så begynder skyen så at falde sammen, og så opløses skyen. Og tommelfingerreglen her er, at når skykanten bliver mere diffus, så er den under nedbrydning. Flere har sikkert lagt mærke til, at skyer tit forsvinder om aftenen. Og det er så fordi det er jo solen, der driver det hele. Det er solen, der er vores, motor, der driver alt jordens vejr. Og når solen stråler ikke er der mere til at skabe energi, så vil skyerne også forsvinde. Så selvom det regner, og vandet forsvinder fra skyen, så kan der bare komme mere til, hvis altså vejret er til det, og solen stadig giver skyen energi. Men nu er det blevet tid til en udfordring. Kan du høre, hvad det her er? Det er noget, som du kan høre i et køkken, men så siger vi heller ikke mere. Du får svaret sidst i afsnittet. Men Karen, det der du sagde i starten om at røre ved skyer eller smage på dem, var det bare noget, du sagde for sjov? Det kan man vel ikke? Det kan man da i hvert fald. Jeg har for eksempel været et sted, hvor der er nogle virkelig høje bjerge, der hedder Alperne. Og når der er en tyk dyne af lavt hængende skyer, så kan man bare tage sin bil og køre hele vejen op i skyerne. Så jeg har altså stået inde midt i en sky, og det var ret koldt, kan jeg fortælle dig. Sejt, det gad jeg godt at prøve. Men vi har jo ikke rigtig nogen bjerge her i Danmark. Nej, det har vi ikke. Men vi har noget andet. Noget, som Dagmar, Astrid, Asta og Otto har spurgt til. Prøv lige at høre her. Hej, mit navn er Asta, jeg er 10 år. Og mit navn er Otto, jeg er 6 år. Vores spørgsmål er, Hvordan opstår tog? Jeg hedder Dagmar, og jeg er 7 år, og mit spørgsmål er, hvordan opstår toge? Jeg hedder Astrid, jeg er 5 år. Jeg vil gerne spørge om, hvorfor kommer der tog? Det er nogle vildt gode spørgsmål. Men hvad er det lige, tog har med skyer at gøre? En hel del, for tåge er faktisk skyer. Når skyerne bliver dannet helt nede ved jorden, så kaldes de tåge. Og når skyerne bliver dannet over husets tag, så kaldes de skyer. Men det er en og samme ting. Hvis der er noget vanddamp i luften, masser af vanddamp, og luften bliver koldere, jamen så bliver det en sky, der ligger på jorden. Så opstår tågen på jorden. Ej, hvor sejt. Så behøver du hverken et bjerg eller et fly for at røre ved skyerne, eller for at smage på dem. Jeg tror ikke, en sky smager noget, bare sådan luft. Skyer smager jo må jo så smage af vand. Måske iblandet en lille flavor. Det kunne måske, hvis det var en saltpartikel, smage lidt salt, eller hvis det var en støvpartikel, smager noget andet. Men hovedsageligt vand. Og det giver jo sådan set ret god mening, nu hvor vi ved, at en sky faktisk bare er små vanddråber. Men Ellen har altså også ret i, at det nok er en ret luftig smag af vand. Og måske du allerede har smagt på en sky, uden at tænke over det. Jamen det tror jeg, da alle har måske, fordi tåge, det er jo skyer, der ligger på jorden. Så hvis man har prøvet at hale lidt luft ind i tåge, så har man måske smagt på en sky. Jeg ved da, hvad jeg skal næste gang, det bliver tåget. Ud og smage på en sky. Det var en god idé. Men der er faktisk også en anden måde, du kan smage på en sky på. Vi skal nemlig lige have afsløret, hvad det var for en lyd i udfordringen. Havde I gættet det? Det er lyden af vand, der koger. Måske ikke den sværeste udfordring i Radionauternes historie, men ret sej, for det er nemlig også lyden af en sky, der bliver dannet. Når du koger noget vand og ser den her hvide damp komme op, så er det faktisk ikke vanddamp, for det er jo gennemsigtigt. Næh, det er bitte små vanddråber. Du laver altså din helt egen sky, når du koger vand. Og du kan faktisk også lave din helt egen sky på en endnu nemmere måde, når det er rigtig koldt udenfor. Det er nemlig bare at puste ud. Og så kan du se din udåndingsluft blive til en lille sky. Genialt. Nu er det blevet tid til at sige tak til Karl, Mads, Omari, Ellen, Dagmar, Astrid, Asta og Otto for de spændende spørgsmål. Og også tak til klimatolog John Cappelen fra DMI. Husk, at I altid kan finde os på vores hjemmeside radionauterne.dk, på Facebook og på Instagram.
Tak fordi I lyttede med. Radionauterne er produceret af Karen Brød Birkegaard og Lisa Bay med støtte fra Novo Nordisk Fonden. Med os i redaktionen sidder Elise Normann.